Gammelby med venstrebenet. Kanonmål af Jens Martin Gammelby. Et slangehug. Gammelby. Oh! Jens Martin Gammelby høvler Silkeborg i front igen. Godt arbejde, Jens Martin Gammelby. Og det her, det har vi set flere gange fra ham. Han kan gå ind i banen og farvestudte. Gør det til jer! Nej, nej, nej! Jens Martin Gammelby. Det er nærmest et trademark-mål for den her højre bak. Modo er tæt at komme igennem. Gammelby udligner for Silkeborg.